Og velkommen til en ny episode af de her små videoer inden for salg. Som I kan se, så er jeg rykket indenfor i dag. Jeg synes egentlig, at drivhuset var en ganske fin episode. Altså, der var jeg optog i den sidste video. Men der er sindssygt meget sne i min have, så jeg gider ikke lige at gå derud og forsøge at kæmpe mig igennem de snemasser. Så det bliver indefra i dag. Der er lidt modlys fra vinduet bag, og det er simpelthen fordi, der er så vildt meget sne, så jeg skal lige se, om jeg ikke kan forsøge at dække derovre i ny og næ. Sidst der snakkede jeg omkring det her med det gode møde, og hvordan vi nogle gange kan blive lidt forblændet af, at der var en god stemning og en god begejstring, jamen så gjorde vi tænkte, at det var et godt møde. Jeg satte spørgsmålstegn ved, om det i virkeligheden så er så robust, som vi render rundt og tror. Og med det lovede jeg også at begynde at kigge lidt ned i, hvilke forskellige faktorer, jeg tænker, der skal til, for at man kan bygge et godt møde op, og måske derefter har lidt bedre forudsætning for at vurdere, om mødet i virkeligheden var så godt. Jeg har flagget en 8-10 temaer, og det er sådan set rigtigt stadig. Jeg har siddet og prøvet at skrive lidt på noget af det, fordi jeg egentlig synes, at det var super interessant, sådan i almindelighed lige prøve at gå lidt systematisk til værks. Og det ser ud som om, at listen den faktisk ender op på de her 8-10 stykker. Det er super fedt, hvis vi ikke ser dem kronologisk. Dog så kommer den her episode og den næste til at være noget, som jeg tænker, det er gode steps at tage helt indledningsvist. Hvor efter de andre temaer bliver nok lidt mere sådan, hvad kan man sige? Ja, det bliver faktisk temaer, som jeg tænker, at du selv skal kunne evne at dosere undervejs i selve mødet. Det jeg kigger ind i dag, helt konkret, det er forberedelsen. Og den er jo åbenlyst, at den skal være der, men det er ikke lige så åbenlyst, hvilke komponenter man bringer ind i den. Og husk på, at det her det jo er mit bud på, hvad der gør en god forberedelse. Den kommer ikke til at være sådan mega kronologisk og punkt 1, 2 og 3. Det bliver mere nogle refleksioner over, hvor jeg ser, at rigtig mange af dem, jeg møder, mangler en smule i at faktisk at stå stærkt til det kommende møde. Og så bliver jeg lige nødt til at hæfte en kommentar igen til det her med begejstringen. Den er stadigvæk sindssygt vigtig og kan arbejde med i mødet. Det er jo klart, at hvis vi kan få folk med os, altså dem vi sidder overfor i mødet, jamen så er det naturligvis at foretrække. Pointen i forhold til sidste gang var blot, at høj begejstring ikke må oversættes til, at mødet teknisk set var godt. Nå, så på temaet, den her forberedelse. Jeg ser virkelig, virkelig mange forskellige aspekter i forhold til det. Og jeg har i mangel af bedre, der har jeg skelnet mellem det, der er en grundig forberedelse og så en dyb forberedelse. Og det er nok semantik, der giver mest mening ind i mit hoved, men jeg vil forsøge lige at uddybe det. Den grundige forberedelse er jo det der med at have det, jeg kalder orden i penalhuset. Altså at man får sat sig ind i, hvad er det, hvor er det henne, det der møde det ligger, og man begynder at lave nogle slides, der er relevante. Man får fundet nogle cases, der muligvis kan være præcise og gode at fortælle til den her pågældende kunde, vi sidder overfor. Men tit så ser den her grundige forberedelse også blive sådan en anelse generisk og steril faktisk fra kunde til kunde. Og det begynder at minde meget om hinanden, når det er sådan, at man så sidder derovre for vedkommende. Og jeg sidder ikke og plæderer for, at man skal lave unikke slides eller lignende til hver kunde, man møder. Men der er en god, jeg synes, der er noget, der også bliver spildt ved, at vi laver den her. Blandt andet så kan den grundige forberedelse stå i vejen for, at vi går frit ind til det møde der. Fordi nu har vi brugt så meget tid på at lave de her slides, så tænker vi også lidt, de skal hamres af. Så at dosere den grundige forberedelse op mod det, jeg så kalder den dybe forberedelse, det tænker jeg kan være meget klogt. Jeg synes sjældent, jeg ser, hører og møder salgspersoner, der virkelig, virkelig har sat sig ind i den virksomhed, de skal til at møde. Og jeg ser, at det er særligt grelt der, hvor at man arbejder meget specifikt inden for en given niche. Altså for eksempel, hvis man sælger et værktøj til en helt bestemt branche, nu snakker jeg så i B2B, software as a service-sprog, altså du har lavet et stykke software til en given branche, der ser jeg tit, at sælgerne de begynder sådan at have sådan en implicit antagelse om, at de ved godt, hvad der er på spil hos den her virksomhed. Hvis I kan høre lidt lyd nu, så er det fordi min hund den lige rystede sig en tur. Jeg tror ikke helt, hun forstår, hvorfor jeg sidder her. Men at vi ikke får taget et dybere dyk ned i den her virksomhed. Når jeg spørger mine kunder omkring, hvad er det så, ikke hvad det er for en virksomhed, fordi det kan de altid svare på, men mere sådan, hvad pokker, altså hvor meget omsætter den virksomhed for,
Er de i mange forskellige lande? Afsætter de primært ud fra Danmark? Hvis de afsætter i forskellige markeder, har de noget e-com, der også understøtter det, altså noget webshop? Hvordan har de sådan forhandler, agentstrukturer, eller de individuelle, eller hvad pokker det så måtte være? Jamen så tit og ofte, så får jeg egentlig ikke svarene på de spørgsmål. Og det er jo ikke for, at jeg skal sidde der og lege klog, når jeg udfordrer dem, jeg arbejder sammen med på det, men det er i virkeligheden for at åbne et perspektiv om, at der er en forberedelse, der kan gå noget dybere. Og den dybe forberedelse, den starter med business i min bog. Den starter med at få kigget helt ind på, altså hvad er det for en forretning, vi har med at gøre her, både sådan i mandskab og omfang, men også i lokationer, som jeg lige touchede på før, men især på omsætning og, hvad kan man sige, den økonomiske sammenhængskraft i organisationen. Fordi der er bare kæmpe stor forskel på at kan spørge en forretning om, hvor I så på vej hen. Og så i stedet for kan sige, jeg kan se, I omsat for 100 millioner sidste år og lavede 10 millioner på bunden, og det i øvrigt var bedre end året forinden, er det sådan at ambitionen stadigvæk vækst. Det man kan iscenesætte sit spørgsmål på den måde, viser jo kun, at man rent faktisk har forberedt sig godt. Så kan man jo i tillæg spørge derfra, jamen hvor skal den vækst så komme fra? Fordi jeg kan jo se, at I har nogle forskellige lokationer rundt omkring. Er det sådan, I ramper op noget i Tyskland, eller skal det komme fra nye produkter osv.? Så det her med at gå et par skridt dybere på forretningsklingen er selvfølgelig afgørende. Dernæst, åbenlyst, kommer der nye folk ind i mødet, lige at få kigget lidt på, hvem er de. Endnu bedre, måske endda at få set, om vi har set noget udtryk for dem, altså hvor de udtaler sig om noget, eller har deltaget i en artikel, eller har noget holdning på LinkedIn eksempelvis. Det vil jo give en helt anden forudsætning for at kan tale dybere ned. Fordi til syvende og sidst, når vi kommer ind i det møde der, så skal vi formå at evne. Vi skal evne at koble det, der nu engang er kundens virkelighed og agenda, der hvor de er på vej hen, med det, vi render rundt og laver. Og hvis vi ikke kommer på banen med noget, hvor vi reelt kan fjerne hindringer ind i deres agenda, sådan at de kan lykkes med deres mål, så står vi bare svagere. Og det starter altså med en dyb forberedelse. Så få kigget godt ned i forretningen, hvad det er for nogle dynamikker. Find ud af, hvad er sådan udtrykket. Få researchet lidt. For eksempel, du kan google nogle artikler, hvor virksomheden har udtalt sig. Træk årsrapporten og se, om der er en ledelsesberetning, der giver dig noget interessant. Og alt det her, det kan jo findes på, med årsrapporter kan jo findes på cvr.dk. Og få fundet ud af, om der er en CEO eller nogle andre personer tæt på den, du skal møde, der har udtalt sig, og dermed kan indikere, hvor retningen er på vej hen. Og hvis du så konkret arbejder inden for et givet felt, eksempelvis så var jeg jo involveret i en BEX, der arbejder ned i marketing-spacet, jamen så vil jeg altid være nysgerrig på at se, jamen, hvor stor er en Facebook-gruppe, og hvordan kommunikerer de egentlig, hvor ofte er de i gang på det, hvad med deres nyhedsbrev osv. Og der er med garanti noget i den niche, du sidder indenfor, eller med det marked, du kigger ind i, som lige har næste lag af dybde, du kan gå ned i. Så bliv super skarp på, hvad er det for en forretning, du har med at gøre. Det vil tjene dig rigtig, rigtig godt, og det vil give dig en langt bedre mulighed for at stille spørgsmål på den rigtige klinge, når du så sidder over for kunden. Jeg håber, det gav dig noget. Det var så første snit i det her, eller første komponent i det med at have et godt møde. Den næste episode, jeg kommer til at optage, den kommer til at tage afsæt i, hvordan så man kan åbne det her møde. Og med faktisk et bud på en formulering, der gør, at du kan få en helt vild, stærk, balanceret dynamik i dialogen med din kunde. Det her det kommer op og ligge en fredag, så jeg tillader mig at sige god weekend til jer, der når at se den allerede i dag. Og hvis ikke, jamen så må I alle sammen bare have god vind med og eventuelt at gå lidt dybere med jeres forberedelse. Ha' det godt!